så søde. De smager ikke så meget. De lover mig lige, hvor jeg havde i et drivhus og prøve vores. Ja, og jeg har lige lagt nogle hænge også. Det er bare så gode. Prøv at se her. Der får noget af. Ej, jeg synes, det er den her. Gummidutten der. Nå, det er den der. Den er der. Nej, den vil jeg kan vel have den sorte. Ja, den er så god. Nej. Det er en god idé at slæbe den med. Det var fordi han selv tog den, så begyndte at køre en sted til ned mod døren. Så var det bare så meget nemmere. Ja. Det der det. Jo. Han kan, jeg vil ud på vejen, hvor jeg kan få fart på. Ja, man kan køre rundt hele der, for der er jo releaser nu deromme. Han nu opdager han nok også lige der fliser, og det er bare.